Hey Asbjørn, bare lige for at vise en. Nu har jeg taget hele bygningen ind, og jeg har taget alle vinduerne, så man kan vælge, hvor stor procentdel man vil have af facaden som vindue eller som facade. Vi har en Divas dagslyssimulering, som kører hele tiden, når man ændrer facaden. Og samtidig så har jeg lavet en, så har jeg en termisk analyse. Nu har jeg kommet til at analysere for hele året, det tog lige lidt tid. Der også kører hele tiden optimeret i forhold til jeres, til vinduerne, så man kan sådan set godt i den her begynde at lave en optimering, sådan at køre en masse simuleringer til at finde den optimale værdi. Men som sådan, så tror jeg ikke rigtigt, at, at den som designværktøj er så god, fordi det tager alt for lang tid om at køre de her forskellige simuleringer. Men jeg synes sådan set, at feedbacket i det er meget godt, men jeg tror, jeg vil prøve at arbejde med, hvor vi bare arbejder med en enkelt zone, og så se, hvordan vi kan optimere på den, så man kan få lidt hurtigere feedback mellem dataen og mellem formen, fordi det tager for lang tid at have hele bygningen inde, som jeg har nu her med alle facadevinduerne. Men det virker i hvert fald, og man kan godt køre det. Det tager bare lang tid og er lidt komplekst. Så, men vi tales ved.